Halløj, og velkommen til en lille bitte vlog her fra 20 års sommerland, hvor jeg lige i øjeblikket står og venter på, at Magnus, Wallscott og Leon DK 2007 eller noget af den stil, de skal gøre det helt vilde. De skal op på noget, der hedder Ørnen, nemlig Skal vi lige prøve at se, om vi kan vise, hvad det er. Sådan der. Vi kommer rundt derop. Så skal de op i ørnen. Fuldstændig sindssygt. Jeg ved hvad, venner. Fordi at jeg nu er her i Djurs Sommerland i dag, så betyder det, at der kommer altså ikke nogen video inden for Impressing i dag. Jeg ser, om jeg ikke kan få den optaget. Jeg må sende noget ud mandag eller tirsdag. Måske mandag i stedet for. Jeg beklager meget, men jeg ville have optaget til jer fredag, men der var sket noget, som gjorde, at jeg ikke kunne optage. Jeg kan ikke nå det simpelthen i dag. Så derfor den her lille alternativ. Vi ser lige en gang. Vi skal lige se den i funktion. Så jeg tror, det er rimelig vildt. Jeg venter stadigvæk på, at de kommer op og flyve. Det skal nok blive godt, men det er mega fedt her i Djurs Sommerland i dag. Solen skinner, det er sindssygt godt vejr. Og der er bare helt vildt mange fede ting, man kan prøve. Men jeg lider af højdeskræk, det har jeg jo sagt nogle gange i mine videoer. Og det er ikke bare noget, jeg siger. Så jeg skal ikke op og prøve den der ørn der. Men jeg har filmet en lille bit smule, hvor det er, man ser ørnen i aktion. Så det kan I få lov til at se. Og så ses vi om et øjeblik. Jeg vil bare sige en ting. Det er godt, det ikke er mig, der er oppe i den der, fordi det er helt stensikkert ikke noget, jeg har lyst til. Fy for den lede der. Så, men deres tur er ved at være færdig nu, og så vil vi gå videre. Det kan være, at jeg finder fra en af de andre steder også. Så vi ses måske om lidt.
her og venter på, at Wallscott og DK Leon og Magnus, de bliver færdige. Den er sindssyg forlystelse, der er omme bagved. Og når det er slut, så tror jeg også, det nærmer sig slutningen for os her i Tjurs Sommerland. Men det har været en kongefed dag. Mega fedt med masser af fede forlystelser, som I har kunne se på noget af det, jeg har optaget. Anyways, ikke mere fra mig. Jeg skal nok til at få noget in-prison ud til jer hurtigst muligt. Og indtil da, så må I bare have det rigtig, rigtig godt, og så ses vi. Hej, hej!